Jeg har her en lille bunke kort, og det er de fire kort, og det er fire røde kort. Og det er meget vigtigt, at det er røde kort, og I kan se, at der er 1, 2, 3, 4 kort. Så jeg lægger de fire røde der, så har jeg her fire kort, som er blå. Og de er lidt mere vigtige, så jeg har hjerter S, klør knægt, rode 8 og spar 5. Fire kort, og så vil ideen være, at jeg går dem igennem sådan her en af gangen. Fra bund til top flytter dem sådan her, og så vil nogen sige stop på et tidspunkt. Det kan jeg bare gøre, vi kan stoppe når som helst, lad os sige der. Og vi husker den der. Og så nu er der et kort blevet valgt, og det kunne have været den der, eller en af de andre. Eller sådan. Helt frit valg. Hvis jeg gør sådan her, lægger den der. Så sker der nu det, at herovre, den bliver lidt lettere den her bunke, at der er nu kun 1, 2, 3 kort tilbage. Og det er faktisk fordi, at lige præcis den valgte er forsvundet. Og så herovre, inde i midten af de røde kort, er der nu et blåt kort ind imellem. Og det skulle meget gerne være. Det kan jeg så se, er spar 5, der mangler. Spar 5.